Lad os prøve at se lidt nærmere på den funktion her. Det er en brøk, der består af et polynomium for oven, delt med et andet polynomium. Og jeg kunne godt tænke mig at se, om vi kan omskrive det her på en måde, så det bliver mere tydeligt, hvordan den her funktion vil opføre sig, og hvor der er nogle specielle værdier. Og når vi ser på en brøk som det her, og tænker på specielle værdier, så der var det rigtig spændende. Det er, når nævneren går hen og får en værdi på 0. Fordi sådan en ganske lille ændring i værdien i nævneren gør, at hele værdien af funktionen kan skifte meget brat. Hvis man ser på en funktion som 1 delt med x, altså en hyperbel, så har vi noget, der ser ud på den her måde. Når vi plotter det, hvor vi så har x lige 0, der ligger ved det her sted. Så vi har et kæmpestort skift i funktionen, hvor den også skifter fortegn og faktisk går mod uendelig. Og det vil vi faktisk se alle de steder, hvor nævneren har en rod, altså har værdien 0. Og for at gøre det tydeligere, hvor vi har de her rødder, så vil jeg se, om jeg kan splitte den her op i sådan lidt mere fordøjelige bidder. Så lad os prøve at se nærmere på det. I den første parentes her, der kan jeg se, at jeg kan hive et x ud foran. Så den skriver som x gange med, og så har vi 2 plus x. Sådan der. Og så har vi den sidste, der hedder x plus 1. Det vil sige, at vi har rødder i nævneren. Ved. Og så har vi x lige med 0. Fordi så er det her led 0. Ved x lige minus 2. Så er det midterste led 0. Og tilsvarende ved x lige med minus 1, så er det sidste led lige 0. Oppe i tælleren, der ændrer vi ikke noget på det. Så det er bare præcis det samme som før. Så langt så godt. Så lad os prøve at plotte den her funktion. Det gør vi selvfølgelig i MATLAB. Og så se, om der sker noget spændende. Altså vi har de her skift i funktionen ved 0, minus 2 og minus 1. Så lad os se, om vi kan få det til at hænge sammen. Så nåede vi over i MATLAB. Jeg har tastet funktionen ind her. Så nu skal vi se, om vi kan få plottet den. Sådan der. For at plotte den, så vil jeg gerne have nogle x-værdier, og til det der bruger jeg linspace fra minus 10 til 10. Og så laver jeg en figur. Det bliver bare figur 1. Og så vil jeg plotte x mod funktionen anvendt på de her værdier. Og lad os se, hvordan det ser ud. Det ser sådan her ud. Der sker en masse ting i et mindre område her, men altså her fra minus 10 til minus 5, der er det begrænset, og fra måske 2 til 10 er det også begrænset. Så vi kan lige begrænse, hvor stort et område der er, vi plotter. Og igen kan jeg zoome lidt nærmere ind, for fra minus 3 til 1 ser det spændende ud. Og det er jo meget ofte, man gør det her, når man plotter ting, at man prøver en ting, og så vil man lige ret lidt tætte på det. Jeg vil også prøve at sætte nogle grænser på, så en y-aksen bliver vist fra minus 10 til 10. Sådan der. Så kan vi se et bedre udsnit af funktionen i forhold til før. Og så kan vi lige se, om vi kan få lov til at gemme den herover. Og sige, at vi altid vil have den øverst, fordi vi kommer nok til at se på den her et par gange. Så noget af det, vi fandt ud af før, det var, at vi havde de her hjælpefunktioner, eller de her rødder, med at vi havde noget med 1 delt med x, og ja, det jeg egentlig lige vil se, om jeg kunne få vist frem, det var her, det var, at man kan tage den her, og så kan man splitte den op i det, der hedder partialbrøkker, altså skrive den på den her form, med en konstant delt med den ene rod, plus en ny konstant delt med den næste rod, så x plus 2 i det her tilfælde, og en ny konstant c delt med x plus 1. Og nu er det fordi, vi har nogle lineære rødder her, der ikke er i anden linje, så får vi det ud på den her måde. Men generelt kan man tage sådan en polynomiumsbrøk her og splitte den op i
i simplere brøker, og så egentlig regne med dem, hvis man for eksempel skal integrere den. Godt, så er vi tilbage i MATLAB. Så jeg vil se, om jeg kan få plottet de her hjælpefunktioner eller elementer af de her partialbrøker, jeg gerne vil have splittet op i. Sådan der, så fik jeg vist lavet de rigtige. Nu prøver jeg lige at lave en fejl her, hvor jeg skriver plus 1,5 i stedet for 2, og så skal vi se, hvordan man egentlig kan se, at der er gået et eller andet galt her. Så tager vi igen fat i figur 1, og vi plotter vores x-værdier, vores f af x-værdier. Og nu gør det lige med nogle små cirkler. Så siger jeg hold on, eller også en hold off heroppe. Og så kan jeg ellers se, om jeg kan plotte den her f1 af x. Det skal være x mod f1 af x plus f2 af x plus f3 af x. Sådan der. Og så lige for at gøre det muligt, så vil jeg gerne have nogle konstanter heroppe der. Sådan der. Nu kan jeg prøve at plotte funktionen her. Nu har jeg sat en frygtelig masse nuller ind her, så det er egentlig lidt kedeligt at se på, men det kan være et godt sted at starte. Fik også justeret x om eller y range ind, så det passer. Og lige nu kan vi se, at vores nul funktion på, som vi har prøvet at erstatte det med, den passer altså ret dårligt. Men hvis jeg nu prøver at skrue lidt op for nogle af ledene her, så kan vi se, at der begynder at ske noget nogle interessante steder, eller i hvert fald her lige med det første og det andet. Det tredje ligger forkert, og det er fordi, jeg havde lavet fejlen heroppe, med at jeg havde skrevet en forkert værdi her. Så hvis jeg nu prøver at ændre den, så kan vi også se, at det her sted, hvor den skifter fortegn, det ligger også forkert. Så hvis jeg skriver den rigtige rod her, så kommer den her skift også til at ligge det rigtige sted. Tog lige lidt flere punkter med, når vi plotter. I håbet om, det bliver tydeligere at se, hvad der er, vi egentlig vil lede efter. Og så er min plan nu ellers bare at begynde at skrue på de her værdier, for at se, om jeg kan få kurverne til at følge den oprindelige funktion lidt bedre. Og umiddelbart så ser det ud til, at når jeg skruer på A-parameteren, så er det heroppe, der kommer til at ske mest. 4, 5, ja, der er ikke helt endnu. 6, Det er i hvert fald bedre end før. Og så kan jeg begynde at skrue på de andre parametre. Det kan godt være, at vi skal tilbage til at skrue på A-parametrene igen. Fordi alle de her tre hjælpefunktioner, de påvirker jo funktionen over det hele. Men påvirker den selvfølgelig mest lige omkring det sted, hvor de her nulpunkter ligger. Ja, jeg synes heller ikke, det er helt kønt endnu, men lad os se, hvad der sker, når vi får skruet lidt på C'eren. Okay, nu begynder vi at have noget, der faktisk er ret tæt på, i hvert fald her med C'eren. Der er lidt, der stikker forkert af her ved B'eren. Okay, det var for meget at øge A'eren til 0,8, så vi prøver med 0,6. Og nu begynder den godt nok at være tæt på. Prøv lige at skrue ned på 0,5. Og jeg synes, det er lidt svært at se heroppe, så jeg prøver lige at skifte linjetykkelse herind. Så det bliver tydeligt at se den her kurve, og måske kunne jeg også lave det til noget, der bare bliver skrigerødt.
Det vil den så ikke med til. Godt. Jeg synes, det begynder at blive lidt tydeligere heroppe. Ja, så bliver cirklerne også lidt større. Så bliver det igen lidt lettere at se, hvad der vi egentlig har gang i. Ja. Godt, vi kan se, at den ser ud til at passe meget godt her. Så er der en eller anden afvigelse her. Her er der næsten ikke nogen, og så er der noget afvigelse her igen. Så vi kan prøve at se, om vi kan komme tættere på her. 0,45, det var bedre. 0,5, det var endnu bedre igen. 0,95. Så også bliver bedre. Godt være, at det ligner 1,0. Okay. Så nu ser det ud til, at vi har ramt det her ret godt. Måske endda perfekt. Det er sådan noget, det kan være godt at regne ud på papir og finde ud af, hvordan det her skal gøres helt præcist. Men i de her to tilfælde, der har vi to funktioner, der minder rigtig meget om hinanden. Så det vi er nået frem til, det er, at hvis vi nu tager en halv gange den første funktion her, plus en gange den anden funktion, plus en halv gange den her funktion, så får vi den funktion, vi startede med. Så lad os prøve at se, om vi kan gøre et eller andet fornuftigt med det herinde i... i vores lille tegne område. Så det vi siger, det er det udtryk her. Hvis a er en halv, b er en halv og c er 1, så ender det med at være præcis det samme som det her. Og det får jeg faktisk lyst til lige at prøve af. Så lad os se, om vi kan finde ud af det. Så vi har 0,5 delt med x plus 1 delt med x plus 1 plus 0,5 delt med x plus 2. Så lad os se, om vi kan regne om til, jamen, hvad bliver det her egentlig. Vi skal først og fremmest have sat på en fælles brøkstreg. Den skal sikkert være lidt lang, fordi der er flere ting, der kommer til at påvirke det her. X plus 2. Så nu har vi i hvert fald gang alle faktorerne her sammen, så må vi også have en fælles nævner. Så den første her, den skal så, det er 0,5, vi skal forlænge med x plus 1 og x plus 2. Så vi har en halv gange med x plus 1, x plus 2. Og selvom jeg lavede den lang, så tror jeg ikke, jeg har lavet den lang nok. Så har vi 1, der skal forlænges med x og x plus 2, så x plus 2, plus, og så havde vi den her halve. Der skal forlænges med x og x plus 1. Så lad os se, om vi kan få forkort det her udtryk. Og hvad har vi lyst til at gøre her? Vi har en halv. Den beholder vi lige. Og så har vi x gange x. Det er noget med x i anden. Så har vi x gange 2 og 1 gange x. Det bliver noget med 3x, og så 1 gange 2, 2, plus, så havde vi noget med x i anden, plus 2x, og så til sidst, der har vi så en halv x i anden, plus en halv x, og så skal vi have det hele delt med vores nævner fra før. Snyder lige lidt og siger copy paste. Værsgo. Sådan der. Så skal vi se, om der er noget af det her, vi kan få simple. Så hvis vi lige prøver at tælle igennem herop, så har vi en halv. Hvis vi tæller alt, hvad der har med x og y at gøre, så har vi en halv her. Vi har en, det er halvanden. Og vi har en halv her. Det giver 2. Så 2
x i anden. Så har vi, hvis vi kun ser på de led med x, så har vi 3 halve. 3 halve plus 4 halve. Det må så være 7 halve. Plus en halv her, det er 8 halve. Eller det vi også kender som 4. Så det var det led. Og hvad står der tilbage? Så har vi en halv gange 1. Eller halv gange 2. Det giver 1. Og nu tror jeg så, at vi er tilbage til noget af det, vi har set tidligere. Så via vores omvej igennem MATLAB, så har vi fundet ud af, at den her brøk, som vi faktisk havde til at starte med, den kan splittes op i de her tre simplere partialbrøkker. Og vi kunne eksperimentere os frem i MATLAB og finde ud af, hvordan tingene hang sammen. Men vi skal også se nærmere på, hvordan vi kan gøre det uden hjælp af MATLAB. Det kræver at løse lidt lineære ligningssystemer, men det er egentlig ikke værende det. God fornøjelse med det.